السلام عليكم. هاي ويلكم تباي. Vi fortsætter, hvor vi er kommet til, i Koens kapitel, vers 160, og der står, Bismillahirrahmanirrahim, Inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayannahu linnasi fil kitab, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumun nabiyyun. ويلعنهم اللاعنون. Sandelig, de som skjuler, hvad vi har åbenbart af de tydelige tegn og retledningen, efter at vi har gjort det klart for menneskene i bogen, disse vil Allah forbande, og de forbandende vil forbande dem. Illa ladina tabu wa aslahu. وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Men de, som angrer og forbedrer sig og bekender sig åbent til sandheden, disse vender jeg mig til i min nåde, og jeg er den, der vender mig i nåde, den barmhjertige. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Sandelig, de som er vantro og dør som vantro, over dem er Allahs forbandelse og englenes og menneskenes tilsammen. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. De skal blive i den. Straffen skal ikke mildnes for dem, og der skal ikke gives udsættelse. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwa ar-Rahman ar-Rahim. Og jeres Gud er én Gud. Der er ingen Gud undtagen ham, den nådige, den barmhjertige. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Sandelig, i skabelsen af himlene og jorden, og i nattens og dagens skiften, og i skibene, som sejler på have med det, og i skibene, som sejler på havet med det, og i skibene, som sejler på havet med det, der gavner menneskene, og i det vand, som Allah sender ned fra himlen, og hvormed han giver jorden liv efter dens død, og hvorpå han udbreder alle slags levende væsner, og i omskifteligheden, i vinde og skyer, som er tvunget i tjeneste mellem himlen og jorden, er der visselig tegn for folk, som forstår. Og det var så det, jeg havde med til denne gang. Og håber, I nyder det, ligesom jeg gør. Vi ses til en anden video.